Hej, velkommen tilbage. I dag skal vi se på, hvordan man løser ligninger, og vi starter med en simpel ligning. Og det kunne fx være som, jeg skriver nu, 3x plus 5 er lige med 20. Og når man løser ligninger, så er det sådan, at man har to dele af ligningen. Man har udtrykket her på den ene side, og udtryk på den anden side, så er det del af et lighedstegn. Det betyder bare, at det, der står på venstre siden herovre, skal være det samme som det på højre siden. Og så er det sådan, at alt det, der har med x at gøre, det vil man gerne have på den ene side, og alt det, der ikke er x, det vil man gerne have på den anden side. Og så skal man lave den form for matematik, som hedder en omformning, altså at man flytter rundt på tingene. Og det gør vi sådan her. X'erne vælger jeg lige at lade stå, og jeg koncentrerer mig med 5-tal. Det her 5-tal, det vil gerne over til 20-tallet, og det kan kun få ved at trække det fra herover. Så giver det nemlig 0, og så er det væk. Så er jeg med 20-tal herover, og jeg trækker 5 fra. Det skal jeg så også gøre herover nu. Så man skal altså gøre det samme på begge sider af lighedstegnet. Og det har jeg gjort nu ved at trække 5 fra. Så kan jeg reducere. Jeg har stadig mit 3x. Plus 5 minus 5, det giver 0. Altså det er væk. Så har jeg mit lighedstegn. 20 minus 5, det er 15. Så nu har vi altså 3x er lige med 15. Og de 3x her, og det er lige med 15, det er faktisk det samme, som der står i allerøverste linje. Vi har bare gjort det nemmere at se på. Så skal vi finde ud af, hvad x er nu. For vi har kun x'erne tilbage på den ene side, og vi har 15 på den anden side. Det gør man ved at finde ud af, hvad 1x er. Ved at dividere med antallet af x'er. Og vi har 3 af dem, så dem dividerer man med på begge sider af lighedstegnet. 3 divideret med 3, ja det er 1. Så står det 1x. Man må faktisk gerne bare skrive x, hvis man vil det. Og det er lige med 15 divideret med 3, det er 5. Altså har vi fundet ud af nu, at x er lige med 5. Og det kan man faktisk tjekke rigtigt ved at sætte resultatet, altså de 5 ind oppe i øverste linje, altså på x's plads, så der kommer til at stå 3 gange med 5 plus 5, og det skulle så gerne give 20, og det gør det. Så har man faktisk lavet den rigtigt.